Ja, det skal handle om Napoleonskrigene og hvad der skete med Danmark under de her krige. Og først og fremmest så skal vi kigge på baggrunden for Napoleonskrigene. Den skal altså findes i den franske revolution. Den går altså ud på, at det franske monarki væltes, og det skræmmer rigtig mange af de her store europæiske monarkier, som dels er bange for, at udviklingen spredes til de andre lande, og dels faktisk har aftaler og sympati øh, med det franske konge Ludvig den 16. Og derfor indvilger jeg i at prøve at genetablere monarkiet ved at danne en stor koalition af enevældige europæiske stater, ledet af Storbritannien, der ligesom angriber Frankrig, som er blevet udråbt til en republik, har væltet monarkiet, og på den måde vil forsøge at ligesom modvirke udviklingen. Og der er to store koalitioner, der i løbet af 1700-tallet, sidst i 1700-tallet angriber Frankrig, og de slås begge to tilbage, især under ledelse af Napoleon, som viser sig at være en stor militærstrateg, og i 99 så begår han en statskup og indsætter sig selv som kejser få år senere. Og Napoleon er klar over, at Frankrig har en meget gunstig militær position over for den her store koalition af lande. I den sidste koalitionskrig, der vandt Frankrig faktisk også land, selvom det var en forsvarskrig for landet. Og på den måde indgår man i krig med hele Europa. Napoleonskrigene var mellem 1803 og 1815, og det er altså de her koalitionskrige, der ligesom er baggrunden for selve Napoleonskrigen. Og krigen slutter som sagt i 1815, hvor den syvende koalition, som består af det meste af Europa faktisk, en lang række europæiske stater, Storbritannien, Rusland, Preussen og Østrig, som formår sammen at besejre Napoleons hær og tildele Frankrig afgørende nederlag. Okay. Den danske udenrigspolitik både før og under krigen, eller krigene, ligger egentlig baggrunden for, hvordan Danmark kommer ind i krigene. Den her udenrigspolitik, vi fører ind til Napoleonskrigene, kommer i kølvandet af den store nordiske krig, som der blev kæmpet mellem Danmark og Sverige i 1700 til 1720. Og i slutningen af krigen markerer egentlig begyndelsen på en fredsperiode for Danmark, hvor vi får lov til at fokusere på handel og økonomien. Så udenrigspolitikken går egentlig ud på, at vi skal handle med så mange lande som muligt. Og et motto, der er gennemgående, er frit skib giver fri ladning, som der bliver sagt af udenrigsministeren AP Bernstoft, hvor han mener, at danske varer kan sejles overalt i verden uattestet af andre fremmede skibe, og at Danmark også kan handle med krigsførende nationer. For eksempel skulle et dansk skib kunne sejle til de franske kolonier og bringe franske varer tilbage til Frankrig, uden at blive stoppet af et engelsk krigsskib for eksempel. Dog blev den her udenrigspolitik meget svær at føre, eller den blev sværere og sværere at føre for Danmark, eftersom krigene mellem England og Frankrig tilspidsede sig under Napoleonskrigene, fordi at begge parter havde mere og mere interesse i at få neutrale lande til at stoppe med at handle med fjenden og bringe dem forsyninger. Og dermed kommer vi egentlig videre til Napoleonskrigene. Set fra dansk perspektiv, så er der et par af krigens vigtige begivenheder, som vi vil komme ind på. Det første, det er slaget ved Reden, som var et søslag mellem den britiske og danske flåde ud for København på Københavns Red i april 1801. Og det viste sig hurtigt, at den britiske flåde var langt stærkere end den danske, så briterne de sejrede efter 4 timer cirka, og der var den danske flåde fuldstændig ødelagt. Og det medførte så, at Danmark var nødt til at opgive deres neutralitet, og de forlod det her væbnede neutralitetsforbund, som blandt andet hjalp dem til at handle med alle parter i krigen. Og briterne gjorde så også krav på at undersøge og standse alle danske skibe, og det havde en rigtig stor konsekvens for Danmarks evne til at handle. Næst så nogle år efter, så blev Danmark stillet et ultimatum, som hed, at enten så skulle man tilslutte sig Frankrig, eller så erklærede man krig med Frankrig, og det samme stillede England så også. Og Danmark, de afslog så tilbuddet til at tilslutte sig England, da det blandt andet også ville betyde, at man skulle afgive flåden som pant, som hjælp til den engelske flåde.
Og det svarede England så igen med et bombardement af København i august 1807, hvor København blev omringet og bombet af både bomber og så også raketter, som var den første gang i verdenshistorien, man har brugt raketter som militært middel. Og efter det her bombardement, så så allierer Danmark sig med Frankrig, og derfor sådan definitivt afgiver deres neutralitet og er en del af krigen, sådan direkte. Og Rusland ender også med at erklære krig mod England efter det her bombardement. Og til sidst så har vi Kielerfreden i 1813, som fra dansk synspunkt er en diskussion med den svenske kronprins om at afstå Norge. Og det ender så med, at Danmark bliver nødt til at afstå Norge til Sverige. De får 1 million daler i godtgørelse, men de mister altså Norge. Og så ender det også med, at Storbritannien tilbagegiver Indien og Vestindien, som har været besat under krigen. Og den danske flåde, som Storbritannien også beslaglagde efter bombardementet, den får vi heller ikke tilbage. Og der er faktisk så stor tvivl om sådan dansk eksistens, om Danmark overhovedet vil forblive en stat, eller om det skulle deles mellem for eksempel England og Norge, eller England og Sverige. Men ved Wienerkongressen nogle år senere, der blev det så fastgjort, at den danske stat skulle bestå. Napoleonskrigene var altså store krige, internationale krige, som kom til at gælde det meste af Europa, og de havde karakter af nationalkrige, altså krige, hvor det er nationer og kongeriger, der bekriger hinanden, og det er højintensitetskrige, netop fordi at der var tale om så store hære og så mange lande, der var indblandet i krigen. Der var tale om en symmetrisk krig, i og med at de modstående sider var nogenlunde ens. Man havde Frankrig på den ene side, som for god ordens skyld skal det nævnes, at også franskmændene havde enkelte små stater på deres side i de her koalitionskrige, hvor man på den anden side havde englænderne, der ligesom ledte den anden koalition, hvor også Preussen, Østrig og Rusland i flere omgange var med. De militære midler, der blev brugt der, det var primært masseherrer, altså kæmpe store hære. Napoleons Grande Armée kom på sit højeste punkt til at omfatte 685.000 soldater. Man brugte forskellige typer af våben. Man brugte raketter for eksempel, blandt andet i Københavns bombardement, som var den første gang, at raketter blev brugt i krig, moderne krig. Og man havde artilleri, man havde også kavaleri, og i søslaget mellem Danmark og England, der brugte man også blok- og linjeskibe. Så det var altså tale om store og omfattende krige, hvor flere og flere nye midler kom i spil. Som sagt før, så ender det med, at England og de allierede, eller Englands allierede, vinder krigen. Det afgørende slag kommer ved slaget ved Waterloo den 18. juni 1915. Hvor den franske hær bliver besejret af både den engelske, hvor der er også nogle få andre nationaliteter med, og den preussiske hær. Og så blot 3 dage efter slaget, der rejser Napoleon tilbage til Paris igen, hvorefter han indser, at han ikke rigtig har styr på så meget mere, og han ender med at abdikere, på grund af, at han mangler støtte fra både det franske folk og de lovgivende dele af den franske stat til at videreføre krigen. Og det ender selvfølgelig med, at han bliver sendt i eksil på St. Helene den 15. juli 1815. Og en sjov ting er egentlig, at fredskongressen og fredsaftalen, der bliver som slutningen på Napoleonskrigen, rent faktisk bliver skrevet før slaget ved Waterloo. Det var fordi, at Napoleon havde allerede abdikeret en gang før i 1814, men han kom så tilbage igen og samlede endnu en stor hær, og så gik videre til slaget ved Waterloo. De her Napoleonskrige, de havde rigtig store konsekvenser for Danmark. Først og fremmest så var Danmark blevet en småstat. Tabet af Norge, det gjorde selvfølgelig, at det geografiske Danmark, det var blevet meget småt, og vi havde ikke særlig stor politisk indflydelse rundt omkring i Europa. Vi taber også vores flåde til Storbritannien,
hvilket var lidt vores varemærke, også militært, og det gjorde os meget svagt stillet rent militært. Og så sammen med nogle europæiske tendenser, der ligesom blev skabt i løbet af 1700-1800-tallet, så den her stærke nationalisme og liberalisme, den får ligesom også opblomstring i Danmark og bliver sådan en anerkendt ideologi. Rent økonomisk så blev Danmark også rigtig svækket efter krigen. Storbritannien de indførte blandt andet en indførselstold på de danske varer, f.eks. korn, hvilket var en rigtig stor eksportvare for Danmark, og det forringede selvfølgelig vores betalingsbalance og den danske økonomi helt generelt. Som nævnt tidligere, så var søfarten også en rigtig stor del af den danske økonomi, og den var beskadiget. Og så statsbankerotten i 1813, det medførte også en rigtig stor inflation. Socialt og kulturelt, så er det jo klart, at det giver en rigtig mavepuster at tabe Norge. Og det gjorde, at mange danskere de begyndte at se lidt negativt på Danmark, fordi var Danmark nu så stærk, som vi troede vi var, og kunne vi egentlig modstå de omkringliggende landes krav. Og tabet af Norge gjorde også, at nu hvor vi havde hertugdømmerne stadigvæk, så var en tredjedel af den danske befolkning tyskere, og det satte jo også lidt spørgsmålstegn ved, hvad det ville betyde at være dansk. Altså, skulle man nødvendigvis tale dansk for at være dansker, eller var det okay også at tale tysk? Og så også sammen med nogle europæiske tendenser, så den her nationalromantisme, den opblomstrer ligesom, hvor man tager afstand fra sådan materielle goder, og så fokuserer man mere på de danske værdier og den stolte historie. Så det var også en af de konsekvenser, der var. Som opsummering, så kan man sige, at Napoleonskrigene var en direkte fortsættelse af de koalitionskrige, der opstod som følge af den franske revolution i slutningen af 1700-tallet. Danmark ønskede i starten af krigen neutralitet, men blev i flere omgange trykket ind i krigen af England og Frankrig. Napoleonskrigene var omfattende nationalkrige, der kom til at gælde hele Europa, og krigen viste sig i sidste ende at få store konsekvenser for Danmark på flere områder, politisk, økonomisk og socialt og kulturelt.